Hej alle sammen. Jeg kom hjem fra Berlin i går, hvor jeg har været i 5 dage. Og mens jeg var der, shoppede jeg jo en del. Og det gjorde jeg sammen med min lillesøster. Så i dag vil jeg bare gerne vise jer de ting, jeg har købt. Og vi kan starte med, at jeg har købt den her parfume fra Zara. Den ser sådan her ud. Og den dufter utrolig godt. Jeg ved godt, at I ikke kan dufte den, så jeg vil egentlig ikke gøre så meget ud af det. Men den dufter godt, og det er en eau de toilet, så den er ikke så skarp i lugten, og det kan jeg meget godt lide. Og jeg har virkelig længe ledt efter en god parfume, og så faldt jeg over den her, og den er jo bare perfekt. Så var jeg inde i et loppemarked, hvor der var en masse smykker og tøj og det hele, hvor jeg købte et par øreringe og andre diverse. Jeg købte nogle korsøreringe, men dem viser jeg ikke nu, fordi jeg ved ikke, hvor de er. Men vi kan i hvert fald se dem her. De ser sådan her ud. Jeg vidste ikke helt, og jeg ved stadig ikke helt, om jeg bryder mig om dem. Fordi de ser jo lidt specielle ud. Men jeg synes, de var rigtig søde. Så nu må vi se, om jeg kommer til at gå med dem. Som sagt, de er lidt specielle, så jeg ved ikke helt, om det er noget, jeg kommer til at gå med. Men de var billige, så jeg købte dem bare. Så var jeg inde i Zara, hvor jeg også købte parfumen. Hvor jeg købte 2 bluser. Og den ene ser sådan her ud. Inde i Zara havde de kæmpe stort udsalg. Og den her, den kostede kun 15 euro. Og jeg ved ikke lige helt, jeg kan ikke lige regne ud nu, hvor meget det koster i danske. Men det var i hvert fald ikke særlig meget. Og den har en rigtig dejlig farve, synes jeg. Og det ligner lidt, den er på vrangen. Men det er den altså ikke. Men det er også noget af det, jeg synes er sødt ved den. At den er også lidt oversized til mig, for jeg bruger størrelse extra small og small. Men det her der er sådan en størrelse medium. Men der var ikke flere, så det bliver sådan en oversized bluse. Så købte jeg også den her inde i Zara. Det ligner også den, der er taget på vrangen, men det er den heller ikke. Og der er det der koncept med stars. Nej, det her det er ikke Stars and Stripes. Der er det der koncept med det der flag på. Og jeg synes egentlig selv lidt, at det er ved at gå af mode. Og at det ikke er så fedt mere, fordi alle går rundt i det. Men den var så billig. Den kostede også 15 euro inde i Zara. Så jeg tænkte, den kunne jeg lige så godt købe, når den var så billig. Og den er egentlig fed nok. Ja, så var jeg inde i en butik, der hedder Pimkai. Jeg ved ikke, om I kender den. Jeg havde ikke selv kendskab til den før. Men fandt ud af, hvad det var for en butik og gik ind. Og der var rigtig meget lækkert tøj. Og der købte jeg en læderjakke. Og den ser sådan her ud. Jeg synes selv, den er rigtig fed. Og jeg har længe gerne vil have en læderjakke. Og den her kostede kun 30 euro. Så jeg tænkte, det er nu, jeg skal stå til, hvis jeg nogensinde vil have en. Og den betalte min mor til mig, så yes. Og det med læderjakker, det er egentlig ikke lige noget, jeg egentlig vil gå med. Men som sagt, den var billig, så jeg tænkte, at den kunne jeg godt købe. Og nu betalte min mor jo, så jeg skal se, om jeg får gået med den. Jeg er ikke sikker, fordi det er ikke lige læderjakker af mig. Men den er i hvert fald fed nok. Inde i Pimkai købte jeg også den her sweater. Og jeg faldt over den lige med det samme, og jeg ville bare have den. Den kostede 25 euro. Og det jeg godt kan lide ved den, det er ligesom, at den har de der striber, blå og hvide striber. Og den hvide, det er ikke sådan en, det er ikke en hvid, det er sådan lidt mere en, jeg ved ikke, hvad man skal kalde den hvide farve. Den er lidt mørkere, hvidgrå. Og så har den det sødeste mønster. Og det synes jeg simpelthen, den kunne jeg ikke stå for, så den var der også hjem med mig hjem. Så den har jeg også købt Pimkai. Jeg vil gerne, altså hvis I nogensinde finder den butik et andet sted, så gå ind i den. Det er den bedste butik, jeg nogensinde har været inde i, og det er ikke til dyre priser. Det sidste jeg købte, det var bare en normal undertøj tanktop fra H&M. Og den ser sådan her ud. Det er nok ikke noget spændende. Den kostede 5 euro. Så det var sådan set det. Jeg håber, I nåede det. Hej hej.